Hej og velkommen til NH Handling. Vi oplever i øjeblikket lang leveringstid hos nogle af vores kollegaer på gaffeltruk. Her hos NH Handling har vi masser af gaffeltruk på lager til omgående levering. Du kan få 3- og 4-hjulet truk fra 1,6 til 2,5 tons med hydraulisk sideskift og gaffelflyt. Så står din virksomhed og mangler en gaffeltruk i kortere eller længere periode, så lad os finde en løsning, der passer netop til jer, enten på leasing, leje eller køb. Vi ses!